Hvad så alle sammen? Velkommen til de her 35 gode packs, der skal fandme nemmest åbnes. Og så lad os selvfølgelig lige åbne den her. Jeg kigger selvfølgelig væk. Og se om den er åben. Play me. Jeg kigger ikke, hvad jeg får. Jeg har ikke set, hvad jeg har fået. Jeg kigger. Og vi har selvfølgelig fået lort. Så kunne jeg ikke se, hvad jeg har fået der. Og det kan jeg ikke endnu. Jeg kigger. Fucking hell. Klassisk nose packet. Fuck yes. Okay, jeg skipper også nose. Please, sig jeg får noget godt i, please. Ja. Og ja. Lad os bare åbne nogle 7,5 kort pakker. Så vi kan få... fucking hell. Der får vi... I den her pakke skipper vi. Ham får vi. Glem det. Og vi åbner pakken, vi skipper. Ham er bare så fake. Jeg ved, at jeg har fået lort igen. Hvor er det benzin med. Det er fint. Væk med lortet. Tak fordi I er med på den her video her. Så tak, husk at smide like og subscribe på min første video på min